se, hvis det er over. Skål. Og vi frygter de nætter, hvor lyset aldrig rigtig helt vil lade os være. Og vi elsker kun flygtigt, når de kigger væk. Du kysser mig forsigtigt på panden. Jeg elsker dig, og du elsker mig. Og du siger, at jeg hellere må komme afsted. En helt anden ting er, at du har ret. Jeg må ud og finde og erobre de sødeste ord i verden til dig. Jeg følte, at vi var akkurat lige så skrøbelige, som vi udgav os for at være. Og vi gik med brødende pander over land, og vi stod kun delvist i stampe. Det havde vi jo aldrig gjort før, men nu gjorde vi det, altså kun delvist. Jeg tænkte tanker for mig selv, mens du så fjernsyn, og genskadet i dine øjne fortalte mig, at du var ved at dø af krig. For one more day, saw ghosts behind the door when the kids were coming home from their home. Oh, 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 with broken dreams and nothing more. I heard a woman singing her song and it was good and warm and strong. Oh, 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 she made me cry. I don't know why. If God had a face, what would it look like and would you want to see? If seeing meant that you would have to believe in things like heaven and in Jesus and the saints and all the prophets. And yeah, yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. What if God was one of us? Just a star like one of us. Just a stranger under us, trying to make his way home. Just trying to make his way home. Back up to heaven all alone. Nobody calling on the phone. Just trying to make his way home. Fordi det har noget med bevægelsesenergi at gøre. Kender I det med, at I er i svømmehallen, og så hopper I ud fra 5 meter væk? Og så gør det sindssygt ondt, hvis I lander på maven. Kender I det? Ja. Det har I alle sammen prøvet det. Men hvis I svømmer, så virker det meget blødt, for eksempel. Ja. Og der har jeg faktisk sådan et rigtig, rigtig genialt forsøg, man kan vise det. Og det er, jeg kalder det grønne slimforsøg. Det er jo klart altid assistentens fejl, hvis der sker noget. Er det ikke sådan? Nej. Nå, okay. Jeg prøver at hælde lidt ud af den der. Og så... Hvem vil hælde frugtfarve i? Det vil jeg. Skal vi tage den? Vi tager den grøn. Den er jo sådan set lidt grøn, så den bliver lige så flot grøn som den der. Og mine hænder. Og de er rigtig flot, fordi du har snydt i forvejen med det der slim. Se, så ja, men ikke voldsomt meget. Hold det ikke for meget! Og så bare... Ikke for meget. Så skrækker mig så. Hej! Du må ikke ryste. Det er vigtigt at ryste, når man laver forsøg. Nu holder jeg fast. Man kunne også tage sådan en, der hedder sådan en pipet. Så. Yes. Se. Sådan lidt. Jeg håber stadigvæk, at jeg har lidt effekt. Så kan man også putte lidt.
synes, det er sjovt, at man kan putte lidt glimmer ind. Det er alt. Der er lidt tæt. Alt er fuldstændig tæppet til. Det er jo en skandale. Der er nogen, der har været bange for, at den her glimmer skulle falde ud, og det kan jeg simpelthen ikke forstå, fordi glimmer, det er jo noget af det letteste at styre. Ikke? Det siger du nu? Ja, ja. Se, det er helt vildt let at styre. Skal vi prøve at se. Har vi en ske? Brug en ske. Brug en stor ske. Okay, nu kan det godt være, at det kommer til at sige bang. Fordi der er noget med at glimmer i vand, det siger bang. Nej, det er bare gas. Eller er det? Nej, vi tør godt. Woo! Den skulle ned oven på den der. Yes. Men den skulle ikke bare ned, den skulle også. Skrues fast. Yes. Og den skal skrues godt fast, for ellers så er det bare ud over det. Yes. Og se, hvor det falder ned nu. Fordi du ryster med. Det kan du jo ikke gøre for. Er den på nu? Okay. Hvem vil køre rundt? Vil du prøve? Køre rundt? Vil du prøve? Det vil den gerne. Du prøver. Så prøver du næste gang. Og så holder jeg den her. Og så tror jeg, at vi skal lige have gang i. Yes. Så prøv at stille sig, så den lige så kører. Kom nu. Nu skulle vi gerne blive på tv her nu. Så vi skulle gerne have det her til at fungere. Sådan er det altid et forsøg. Når man er online eller man er på tv, så skal det bare virke. Kom nu. Ja. Gør det. Ej, det virkede. Vi var alle sammen enige om, at vi så, det virkede, ikke? Vi har set det virke. Yes! Så virkede det. Og der er snart så meget skum i den der, at... Man skal få det ud. Helt fantastisk. Wow, hvad siger I så? Og sådan noget her, det kan man faktisk låne med hjem. Det er jo lidt anderledes end en bog, ikke? Nej. En hund eller en papegøje? Alle normale mennesker har papegøjer. Tror du, du går lidt tilbage så? Nej, det er faktisk den første pakke. Jeg kan faktisk jeg har så meget, at jeg kan lægge Det gjorde ondt i numsen, tror jeg. så tror jeg, Hoppede du lidt for tidligt? så er det nogen, der vil sure. Lidt tilbage, står der. Så. Ja. Nå ja, specielt dem, der skal på arbejde. Eller der skal bare komme her som låner. Du skal gå tilbage, så du kan hoppe. Du skal løbe på stedet, ikke? Sådan. Flot. Husk at se den. Men så hvis man ikke har lyst til det. Jamen, så Ej, tæt på. får man ikke den tilbage. Det er noget, du siger. Ja, men jeg skulle jo have noget gult. Det havde været rigtig fedt, hvis jeg skulle have noget. Er det ikke svært at røre ordentligt? Jo. Må jeg prøve? Ja. Det er blevet... Jeg vil gerne have noget grønt. Ja, det er faktisk blevet Jeg lysegrønt. vil gerne have noget lysegrønt. Den her, den har en god farve. Den har en mega Det der. mega snot farve.